har aldrig set så mange mennesker, og vi har et lidt stramt program. Og derfor vil jeg springe direkte ud i det. Byd velkommen til Tom Christensen. Hånden på hjertet, det varmer. Tusind tak skal I have. Min bror sagde, Tom, kig lige over fredag, så giver jeg lige en kop kaffe. Så mange danskere, det er helt fantastisk, og det varmer virkelig. Det er vi jo utrolig glade for, at alle kører. Så det kommer så mange og deltager i Le Mans Racing Festival 2008. Det er noget, ikke bare jeg er utrolig berørt over. Alle er imponeret over at se så mange danskere hernede, at de faktisk nu er anden, eller vi er anden nation, efter englænderne er repræsenteret hernede, og foran franskmændene. Det tegner jo godt. Men det vi kan, vi danskere, det er, at vi kan prioritere, så vi ved godt, at når der er motorsport, så er det prioritet 1. Når der er Le Mans, så er det topprioritet. Og så på et andet tidspunkt, så sender vi selvfølgelig vores fodboldhold til EM. Det er vi utrolig glade for. Og jeg har forklaret alle mekanikerne over i mit team, jamen alle kan jo huske i 1992, hvor vi bankede jer i finalen. Det var jo så let som ingenting. Så det gider vi da ikke at gøre igen og igen. Nej, nu koncentrerer vi os herover og hjælpe jer hos Audi. Vi vil gøre det godt, så vi kan forhåbentlig blive på tronen. Forhåbentlig. Og så tager vi ned og vinder EM en anden gang.